sammen, og velkommen til AF Dans. Mit navn er Charlotte. Og jeg hedder Rose. Og Rose og jeg, vi skal undervise jer i en lille børnedans, familiedans, som hedder Bum Bada Basta. Vi håber, I er klar hjemme i stuerne. Er du klar, Rose? Ja. Pres frem to gange og sige 1, 2, kryds og ned. Ja? Og som Rose gjorde, kan man godt gå på stedet, så man siger 1, 2, 3, 4. Løfter hælen og arme op, ned, op, ned. Ja, lad os prøve 4 gange. Kom. 1, 2, 3, 4. Det var første gang. Og igen. 1, 2, 3, 4. Det var anden gang. Og så igen. 1, 2, 3, 4. Det var tredje gang. Nu tror jeg, at man er ved at være der. 1, 2, 3, 4. Det var fjerde gang. Godt. Hånd i siden. Venstre hånd i siden. Hop og 2. Hop, hop. Kom i gang, siger vi. Hænderne op, så vi lytter. Ja, 4 gange. Så går vi til højre. Til højre. Og til venstre. Og vi lytter igen med denne her. Så vi lytter noget. Så skubber vi med hoften og armene først mod højre. Vi siger 1, 2, 3. 1, 2, 3. Den er god. Og også for os gamle. Kom ud siden. Ja. Og så ruller vi og helt ned. Helt ned. Helt op igen. Og så kommer der frem. Så vi siger bum, bada, basta, kryds. Hæ. Hæ. Og igen. Bum, bada, basta, kryds. Søg nu med. Man skal synge hjemme i stuerne. Det var fjerde gang. Godt. Så siger de, hvad man har du inde i. Nu går vi frem og højre. Gå frem, samle tilbage. Samle. Samtidig med, at vi hjælper to gange og holder det her. Lad os prøve. Kom. Gå frem, samle tilbage. Så hopper vi ud. Kan vi lige smile. Og så siger de inde i igen. Så træder vi ud på højre ben. Find din melodi. Så siger de fyldt med energi. Og nu skal I passe på hjemme i stuerne, fordi nu siger vi hold på knæ. Og det er altså kun Rose. Prøv lige at se der. Prøv lige igen, Rose. Spring ud til siden. Og det må mor og far jo også godt prøve, og mor og mor, for man bare kan stå ikke rammer hinanden. Godt, Rose, så sagde vi der. Efter vi så har sprunget, så kommer der sådan en, hvor vi peger mod venstre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, så til den anden side, smil og giv klap. 4, 5, 6, 7, 8. Så går vi frem, så siger vi, giv mig 1, giv mig 2. Så ruller vi hele vejen ned. Og igen, giv mig 1, giv mig 2. Og hele vejen ned, så kommer den her igen. 1, 2, 1, 2, 1. 2, 1, 2, 1, 2. Og så ruller vi. Rul, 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 rul. Refrain en gang til. Bum, bada, basta, kryds. Søg nu med. Bum, bada, basta, kryds. Søg nu med. Godt i det igen. Nu tror jeg godt, I har dem hjemme i stuerne. Op. Og sidste. Bum, bada, basta. Sådan. Nu kommer der 4 gange 8 tællinger. Hvor man må lave lige hvad man vil. Man danser og fester hjemme i stuen. Så værsgo, vi tæller. Kom! 1, 2, 3, dans! 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3. Kom, Rose, nu fyrer den af. Og igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, ja, det er nemmere, når der kommer musik. Så kommer man frem og en gang til. Kom! Bum, bada, basta, kryds. Hæl, hæl. Bum, bada, basta. Hæl. Og en, to, den tredje. Ja.
Bum, bada, basta, kryds, men nu klapper vi over hovedet. Og igen. Og igen. Her kommer hele dansen med musik.